Ah, men så på laksekvist. Det var ellers, der var ikke grund til. Det var næste år, ikke? Satan, du har også fortjent. Det er ham, jeg altid det siger, der er foran mig hver gang. Nå, okay. Nå. Ja, jeg har været ned over dig. Kæft, den er stor. Ja, det er det. En 10 plusser. Ja, det er det. Flot tyk. Tyk blot. Kom ned på siden af den. Så længe du bare trækker en den vej der, så har der ingen... Så er der ingen effekt. Ja. Effekt fra det der, hvis det nu er lige pludselig kommer op på vores sidebræt på. Ja, det er kanon. Ja, det ser fint ud, du laver. Det er rigtig fint, det du laver. Det er bare sidebræt der. Det er fandme godt, Allan. Spil igennem. Ja. Og så, sådan morgen, første eller premiere dag, det er simpelthen skalpe, der røg alle skalpe, den der. Hvis den så er 10 plus. Så næste år. Og det er ikke 35, uge 35. Ja. Men han har også været på kursus, det er derfor, han fanger fisk. Det er derfor, du fisker her. Nej! Nej. Var det derhen? Var det helt andet? Ja. Lige før. Skal vi klippe de to film her sammen? Sådan at det bliver dyr af det. Når den først følger med dig, så er det, at du skal være resolut og så bare trække til. Opad med hovedet. Yes. Så stille og roligt, Michael. Så bare hold den lige under bunden, lige stille. Ja. Åh, det er fint. Så lykkedes det. Tak. Tusind tak. Hjælp, mand. Øj, den er godt. Og fuck det. Ja. Ja, jeg er godt med her. Ja. Hva? Ikke godt, mand. Ej, det er sgu noget. Ja, den er bred over. Ja! Fuck, hvor er det smukt, mand! Nej! Du kan se godt, den der... Den sidder bare langt inde, mand. Hva? Ja, det var den der. Den var... Fuck! Det var langt over tid. Hold kæft, den er dejlig, mand! Ja. Hold kæft, det er din, ja. Det er fandme godt kommet igen, der. Jeg tænkte, hold kæft, det var sådan en lang dag, man har kvalt mig helt op i... helt op i halv. Prøv lige, kan du lige posere med den? Ja, jeg tager lige kroven ud. Fordi vi er på kamera her. Øj, venner! Lige om lidt, ikke også, så skal jeg simpelthen have et billede, hvor den ligger ved siden af din stang, så sender jeg den, så tror de, det er mig der. Så det skriver ikke noget. Hvad har du siger, der er en lille skade her? Nej, det er lusskader. Prøv lige at se, hvor flot den er. Det er kraftigt vigtigt prik. Hvor er den smuk, mand? Ja, det er den. Ej, der har sgu været et lidt i en der. Hold kæft, den er smuk. Ja. Giv du at sidde med den lige? Ja, det vil jeg sgu love dig. Det er du godt til. Det er sådan en, som du fik, Michael. Ja. Fuldstændig samme. Var den ikke 6,7, du kan kigge? Ja, sådan noget, det er det samme. Det er lige her, og det er i fingre lidt væk fra...
Første laks, eller? Ja, det er første laks. Åh, kæft, det er fedt.